Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sko fra Viking. Her er vi fat i en rigtig god vandresko, lavet i helt klassisk sort med grå sål nedunder. Det er en snørresko, kan tilpasse fodens bredde, og så er der god fast hælekappe herom, og den støtter godt til på foden. Der er svangstøtte i og støtte på ydersiden, og så har den gummisåler nede under bunden. Og det grå, vi kan se, er det stødabsorberende materiale. Den er ekstra grip, så den holder godt fast i underlaget, og så er den blød og fleksibel at gå i. Skoen her har også Gore-Tex-membran, så den er 100% vandtæt, og der er aftagelig indlægssåler indeni. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig, eller kig forbi.